Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer? Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Ja, der starter der en ny vagt igen. Hej! Det er spændende, det bliver i dag. Om han løber lige så meget som i går. Hej. Hej. Tove. Katrine. Knud. Velkommen til. Ja, tak. Værsgo, sæt dig ned. Jonas, hvor er det med en lille femmer? Fisk. Hvad laver du? Du støder. Nej. Hvorfor er du støder? Nej. Jeg gider ikke spille, når du støder. Johnny er sned. Jeg går i seng. Og vi damer altså. Som du kan se det her, det er fællesrum, og det er her, de sidder og spiller kort og kan se fjernsyn. Og det er den nye pædagog. Hej, Tove. Hej, Tove. Velkommen til. Så går vi lige videre til at vise dig noget herovre. Åh, de sover. Gamle følelser. Hvad sker der her? Jeg ved ikke, Ophelia er død. Jeg fandt det her kort. Er hun død? Ja, så er Ophelia jo også død nu. Ja, jeg er lige ved, hvad der er sket. Ja, jeg fandt hendes kort sammen med Tove. Som metode. Ja. Hvad sker der her? Jeg skal lige på lokum. Jeg har fundet et lig mere udenfor. Hvad? Der ligger et lig derude. Nej, ikke nu igen. Jo, Nej. Nej. det gør det. Det ligger lige herovre lige. Og endnu et via-kort. Igen. Hvad er det lige, der foregår her? Det er Jonas, der er død. Ej, altså. Han har lige siddet og spillet kort. Men lige siden du er begyndt på job, så er der mange, der er døde. Og du var heller ikke Til personalemøde. til starten. Det er ikke mig. Det er mig skylden. Jeg synes bare, det er lidt mærkeligt. Ja, det er lidt mistænkeligt. Ja. Jeg har tænkt sig. Det kan ikke være mig. Det Er du mig. sikker på det? Jeg er helt sikker. Nej, endnu et lig! Nej! Endnu et kort. Hvad er der sket? Gerda, hun er død. Birte, hvad er der sket? Bobby, han er glad i dag. Ja, det kan jeg godt se. Men hvad er der sket? Ja. Bobby, han er glad. Ja, men hvorfor sidder du her? Hvem er det, der ligger der? Bobby, han er glad. Ja, Se, han er sød. ikke du? Ja, jo. Jeg ringer efter politiet. Det synes jeg er en god idé. Kom ind. Goddag, det er politiet. Goddag. Tak for din anmeldelse. Velbekomme. Jeg tager det her. Jeg tager Tove med ind. Okay. Tove, Ja, jeg vil gerne have dig med på politistationen til en snak hvorfor? om de 3 mord. Det er ikke mig. Jeg vil gerne have dig med ned til en snak. Du bliver nødt til at følge. Så går vi lige ud af.
Det er jo dig, der har virkortet. Knud, der er morderen. Nej. Knud! Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer? Forstår